så er jeg lige motioneret med Carla. Sofia, hun er ikke lige med. Hun ligger derhjemme og spiller iPad og hviler sin fod lidt, fordi hun har stadigvæk problemer med foden. Der er rigtig mange af jer, der har været så søde og spurgt, hvordan det går med Sofias fod, og det går heldigvis meget bedre. Hun er begyndt at støtte lidt på den, men det går meget langsomt, så jeg tror bare, at hendes fod skal have den tid, det nu tager helt op, efter man har forstået foden. Og der er også nogle af jer, der spørger, hvordan det skete, og det var jo ved, at hun hoppede på trampolinen og landede forkert på foden, så det gør jo rigtig, rigtig ondt. Og jeg har ikke fået gået med Carla i lang tid, fordi jeg har haft malet ude på terrassen. Og så nu har jeg altså besluttet mig for at komme i gang med at motionere lidt igen. Så jeg har gået på terrassen, og selvom jeg spiser meget usundt, så er jeg heldigvis rigtig god til at sige stop. Men jeg synes, at nu er det på tide lige at finde en sund livsstil frem igen. Så det er det gode ved mig, det er, at jeg kan godt kende grænsen med, hvornår vi lige skal tage en pause igen for vaffelis og så videre. Så som sagt, det er mig, der tager Carla ud på tur. Og jeg har som sagt skrevet blog i dag, som I kan finde på min Instagram, Smilende Sanne. Der er et link, hvor I kan læse dagens blog. Og dagens blog, det handler om fødsler. Som I ved, dem der kender mig, har jeg jo født 6 børn, 6 døtre. Og så kan I jo læse, hvad jeg synes, om det går ondt at føde, og hvordan jeg havde det under mine fødsler, om jeg fik noget bedøvelse. Så, og hvis ikke I kan finde bloggen, så bare skriv til mig i kommentar her på YouTube, så kan jeg sætte et link ind, I kan trykke på. Men nu vil jeg gå videre med Carla og få lidt motion. Jeg skal nok lave nogle videoer til jer i dag, når jeg kommer hjem. Jeg er med, I vil også rigtig gerne lave videoer til jer, så der kommer helt klart nogle videoer, når jeg kommer hjem. Så hej hej, og tak fordi I så med.